Godt. Sådan klar, Pernille. Så kører du langsomt opad med der, hvor der står, speed. Og så kører du den ned der, hvor der står 100. Har du nogen smerter? Smiler du? Hvis man også tænker på, at det er 1,5 år siden, så skal det også bare kroppen, der skal vende sig til det. Spiller i ligaen. Hvordan føles det, Benjamin? Tænk på at løfte hælen op mod ballen.